Skål, og godt nytår. Vi skal finde ud af, hvem det er, der skal være årets Fynbo 2019. Du danske sprog, du er min moderstemme. Vi er med til kåringen af årets Fynbo 2019. Dagbladet Fyns Stiftstidende vil igen i år hædre en Fynbo, som har gjort sig positivt bemærket ved at yde en særlig indsats for Fyn eller den omgivende verden. Vi synes faktisk, at en del af vores rolle, det er at være med til at sætte lys på alt det, der går godt på Fyn. Vi kan godt lide at fremhæve de mennesker, som rager lidt op, skiller sig ud, gør noget godt for Fyn. Årets Fynbo-pris, der har været uddelt siden 1976, bliver afgjort efter et længere forløb, hvor læserne kan indstille deres egen favorit. I år var der indstillet mere end 30 fynboer, der i en udvælgelsesproces blev til 5 nominerede. Der er blevet belønnet med et større portræt i avisens søndagsudgaver frem til den store dag. Og de 5 nominerede er så bekendt. Og i år var de nomineret henholdsvis direktør Thomas Visti fra robotvirksomheden Mobile Industry Robots i Odense, korleder Finn Pedersen fra Syngedrengene i Assens, direktør Camilla Havstrup Hermansen fra Pluspark Odense, der laver bæredygtig emballage, billedhugger og samfundsdebattør Jens Galtsøt. Og så revydirektør Lars Arvad, der har taget initiativ til Odense Sommerrevy, der siden 2016 har været en succes i det folkelige hjørne af kulturlivet. Og det er i den grad lykkedes for årets Fynbo at tænke stort og gøre sine drømme og de skøre projekter til virkelighed. Du våger at drømme, ikke bare sådan en bitte drøm, men du våger at tænke kæmpe, kæmpe stort. Af hjertet tak og stort tillykke til årets Fynbo, Lars Arvad. Når prisen Årets Fynbo betyder noget for mig, så er det fordi, jeg er fynsk helt ind i hjertet. Jeg elsker brunsviger, rygeost, æggekage og albani. Jeg elsker sproget, kystbyerne og H.C. Andersen. Alt det, som nogen af os, som for nogen af os er en selvfølgelighed. Jeg tror, at det der med at blive anerkendt i sin egen by, er det panas, som man selv ligesom har altid været set op til, og været en, at skulle arbejde sig op på rangstigen igennem mange år i Odenses kulturliv. Og nu bliver man så hyldet som en, der virkelig har gjort det godt. Det er da klart, det betyder noget for mange, tror jeg, eller for alle. Dem, der siger, det ikke betyder noget, de lyver, tror jeg. Man har brug for anerkendelse og for det klap på skulderen, når man har gjort noget ekstraordinært. Og det er det, der gør mig rigtig glad. Fra træhornens top lød nu fuglesang så flot. Kuk, kuk, pip, pip, rap, rap. Som sagt, så fik Lars Arvad prisen som Årets Fynbo for sin indsats som skaber af Odense Sommerrevy, der har en ambition om at trække publikum også fra den anden side af Holbro Bakke. Og en af begrundelserne for at hedre Lars Arvad handlede også om iværksætteren og evnen til at finde den forretningsforståelse, der også skal til, når man arbejder i et hjørne af kulturlivet, der ikke får de store offentlige tilskud. Altså, jeg har ikke nogen stor økonomiske baggrund eller nogen uddannelse i det. Jeg ved, hvad der får folk til at grine, og det er simpelthen gået efter, og hvad der virker. På den måde, kunstnerisk er jo så lige den her branche ensbetydende med, at kasseapparaterne ruller, ikke? Men man kan godt være en dygtig kunstner uden at og have forstand på det økonomiske, og det er ikke det, der tænder mig, økonomien, det er det kunstneriske. Og derfor er jeg så heldig, at jeg kunne ansætte en administrativ direktør nu, og det er rigtig dejligt. En administrerende direktør, der forstår det der med forretningen, og så kan jeg tage mig lidt mere af at læse tekster og skrive tekster og være den kunstneriske del af det. Men det er vel også en kunst så at kunne se, at det skal man så finde nogen, der kan hjælpe en med? Ja, det er også en kunst at ikke vil sidde på det hele selv og sige, at jeg kan alting selv. Du danske sprog, du er min. Sagde årets Fynbo nummer 45 i rækken, en lørdag på vej ind i et nyt år,
hvor en hel masse andre fynboer vil gøre sig fortjent til den fornemme hæder næste år. Dig elsker jeg, Danmark min.